blevet udsat for en knæoperation. Det var ikke operationen som sådan, men narkoselægen, der skulle lægge et kateter ind i mit lår, kom til at ramme en nerve, der gjorde, at jeg blev følelsesløs ned i forbenet. Og mod det fik jeg noget medicin. Og den medicin gjorde mig ganske langsomt impotent. Og det troede jeg ville være en overgang, fordi jeg håbede fuldstændig på, at smerterne ville komme, eller følsomheden ville komme tilbage igen. Men det gjorde den ikke. Det er ikke sjovt at synes, man er en flot fyr i sin bedste alder, og så ikke kunne noget. Så opdagede jeg pludselig, at min udadvendthed blev anderledes. Jeg var ikke lige så fremfusende, og jeg satte mig og tænkte, hvorfor, hvad er det, der sker her, når jeg ikke er det som normalt? Så er det jo klart, at det er, at i baghovedet ligger der jo, at du ikke kan det, du gerne vil. Jamen, jeg spørger ind til hans liv. Jeg spørger ind til, om han er blevet tjekket op hos lægen, om han har hjerteproblemer eller andet, som kan indikere, at vi ikke kan behandle med apparaturen. Så lader jeg ham udfylde et schema, som vi kan bruge som måleinstrument sidenhen, for at se, om behandlingen faktisk har en effekt, og hvor meget han har rykket sig. Vi snakker om forskellige ting i hans hverdag, som kan være med til at påvirke hans erektion, uden at vi egentlig er inde på behandling med maskinen. Frisk og frejdig kom jeg ud og lagde mig på briksen, og Per trak et apparat frem med et håndtag, hvor han skulle give mig nogle impulser nede i den nu døde underbevidsthed. Han førte apparatet hen til min tissemand, og efter en 2-3 minutter så spurgte jeg ham, hvornår begynder du? Så sagde han, jeg har været i gang længe. Jeg havde intet mærket. Intet. Nå. Det tog vel en 20-25 minutter, ja, så kom jeg tilbage ugen efter. Og efter 3 behandlinger, så var jeg ikke i tvivl om, at det, jeg havde valgt, var rigtigt. Blodgennemstrømningen kommer heroppefra og så ud til penis, og det handler jo om at få fyldt svulmelæmen, sådan så at vi får en ordentlig erektion. Og det, der ofte sker, det er, enten så er der for få små blodkar herude til at kunne fylde den ordentligt, eller eventuelle forkalkninger. Og det betyder simpelthen, at penis og hovedet af penis simpelthen har nedsat sensibilitet. Og ved at få mere blodgennemstrømning, jamen, så får vi simpelthen bedre sensibilitet og derfor en stærkere reaktion. Jeg gjorde det for at redde mig selv, men jeg har da fundet ud af nu, hvor stort tabu det var. Og der kan jeg så godt se, at det ville redde meget for både mænd og kvinder, hvis det bliver gjort, og når det bliver gjort. Utrolig meget. Der er mange, der kommer ind alene. Det er sådan lidt et tabu for dem at snakke om det. Så er der nogen, som er rigtig gode til at snakke med deres partner. Og så oplever jeg det helt sjovt, hvor de netop kommer ind som par. Og har simpelthen lavet et lille projekt ud af det her, og for at få gang i deres eget privatliv igen. Bare den tillid, jeg fik til Per, over at han kunne gøre noget på mig, hvor han ydede påstanden, at jeg om et øjeblik, så ville jeg kunne få erektion, at der var skabt en glæde og en spænd af, altså spændthed på den måde. Jeg var spændt på, hvad der skulle ske. Jo, og så gik jeg der 3 gange, så kunne jeg mærke det. Og det kunne min kone også. Jamen, det jeg oplever, det er, at mænd får lov til at føle, at de bliver mænd igen. Og det gør simpelthen deres hverdag så meget mere glædelig at være i.